Klokken er 7 om morgenen i den fremskudte danske base Price i Afghanistans Helmand-provins. Det er så den helikopterstøtte, vi kan få i dag. Sara og Thor skal ud på patrulje i et fjendtligt område, domineret af både den lokale opiumsmafia og Taliban. Vi skal ned og lave en search på en by for opium og alverdens ting, så kan godt blive noget slemt nu. Det er jo Taliban-området det hele, som vi siger. Snart vi er ude på den anden side af lejren, så kan det ske nu. Jeg hedder John. Jeg er 34 år gammel. Jeg er kompagnichef for Bravo kompagniet. Vi er alt lige nu 158 mand. I er klar? Ja, vi er klar. Vi er op mod en fjende nu, der dagligt prøver på at slå os ihjel. Det er det nye, synes jeg, der stiller nogle helt andre krav til os og vores soldater. Også klar? Jeg vurderer, at de vil kæmpe med os i dag. Så det er sådan, man kan godt fornemme på folk, at de er lidt spændende. Men det er dygtige soldater, så vi er bedre end dem, og det er det, vi skal vinde på i dag. Price er hovedkvarter for det danske bidrag til NATO's militære indsats. Basen, der også rummer britiske og amerikanske tropper, er bygget ud i ørkenen midt i Helmand-provinsen. Den farligste og mest krigshærgede del af Afghanistan. Styrken på knap 700 mand er under ledelse af bataljonschef Kjeld Christensen. Næstkommanderende er Bjarne Højgaard Jensen. Han har den daglige kontakt med de lokale afghanske ledere, som danskerne er nødt til at samarbejde med på godt og ondt. Vi bliver inviteret indenfor til te hos militslederen Mullah Daoud. Han har oprettet sit eget vagtkorps, Afghan Security Group, der mod en klækkelig betaling bevogter den ydre ring rundt om den danske lejr. Mullah Daoud, han bliver betalt for at beskytte Camp Price. De får de der $18.500 om måneden for at sikre lejren. Man har prøvet at opsige kontrakten en gang, og samme nat blev lejren beskudt. Så det viser bare, hvor effektivt de er. Det er godt at have dem ude. Så længe vi har dem, så bliver vi ikke beskudt derinde. Så det er vi rigtig glade for. Sammen med næstkommanderende Bjarne foretager vi et uanmeldt besøg hos Mullah Daouds sikkerhedsvagtposter. For med egne øjne at se, hvad danskerne får for beskyttelsespengene. Det er nu ikke nogen overbevisende kampgejst, der lyser ud af de af opium totalt omtogede sikkerhedsvagter, som hverken bærer våben eller uniform. Alle hernede har et eller andet med opium at gøre på et eller andet niveau. Vi er nødt til at gøre noget ved militslederne hernede og gøre dem legale på en eller anden måde. Sådan var det også med mange ting efter 2. verdenskrig, hvor man er nødt til at bygge tingene op igen, og det er det, vi er i gang med nu. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget, det der. Det er ikke nogen afgrøder, jeg ser så tit. Men det kunne da godt ligne noget hampplanter. Sådan er det hernede. Ser vi i hvert fald ved Taliban, at inden de går ud i kampen, så doper de sig med et eller andet. Med en vægt på at booste moralen lidt. Så de ikke er så nervøse, når de går ud. For selvfølgelig er de også nervøse, når de går i kamp, ligesom vi er. Så det er en naturlig del af deres kultur hernede. Selv børnene bliver behandlet altså med råopium, når børnene er små, og de skriger og har ondt et eller andet sted. Så smører man lidt på læberne af dem. Så er der ro i et stykke tid. Det er ministerens baghave. Når Thor og de andre soldater går på patrulje i landsbyerne, finder de spor af opium overalt. Det er en valmue. Når vi ser på, at de vil lave opium af, at de har lavet de her ridser ned i dem. Det finansierer Talibans krig mod os. Det er jo ulovligt, men det er ikke... Jeg tager sengen. Det er ikke vores mål endnu, så vi arbejder stille og roligt på det. Og hvis vi fanger nogen med det, så tager vi det. Mål nummer 1.
Det er stadigvæk at danne så meget sikkerhed, at politiet og hæren kan overtage det hernede. Og så skal de gøre noget ved det i det lange løb. Der er selvfølgelig en trussel for det, vi kalder suicide bomber, selvmordsbomber. Og det er primært for kørende biler, der ikke sænker farten, men sætter farten op og kører direkte ind i målene. Først giver vi tegn til den, og gør det ikke holdt, jamen, så skyder vi ind i motorhjelmen på den med henblik på at standse køretøjet. Vi skal ind til et møde sammen med guvernøren, borgmesteren, chefen for Afghan National Police, Afghan National Army, Highway Police og deres efterretningstjeneste. Det er et møde, vi har hver torsdag, hvor vi drøfter sikkerheden generelt i Gereshia omegn. På vejen kan vi ved selvsyn iagttage, hvem der sidder på magten i hovedbyen Gereshk. Den lokale militsleder og måske kommende politichef hedder Haji Khan, og hans ejendom signalerer helt åbenlyst, hvor mange millioner dollars han har tjent på opiumshandel. Det er ikke fordi vi er paranoid, men det må gerne gå lidt stærkt. Det var lige 20 meter herfra, at der gik en selvmordsbombe i marts i år. Så det går lidt chip for ikke at sætte folk i fare derude. Det var 2 danskere, der blev dræbt. Ja, det var det. Så der er heldigvis stille og roligt nu, men man ved jo aldrig. Mødet er egentlig sat til 13.30, men det kan jo godt blive hen ad kl. 14. Afghansk mødetid, det er fleksibel tid, så selv man har sat et tidspunkt, så kan det godt gå en halv time før alle er dukket.